datter, denne gang Danny Petersen. Og hvis nogen tænker, det er da skægt, de alle sammen har det samme efternavn, så er det ikke helt tilfældigt. Nej, forældre har ansat begge mine børn, så, og det er jo det er en dejlig ting at have sine børn omkring sådan noget. Og når Jørgen Petersen nu overvejer at bygge værkstedet endnu større, så er det både hans bogholder og hans bankuddannede kone, som fortæller ham, om der er råd eller ej. Jeg holder tilbage. Nu kunne Jørgen jo godt tænke sig at udvide her. Det skal vi da lige se, hvad det koster. Faktisk er der ikke en eneste ansat på Såby Campingcenter, som Jørgen Petersen ikke selv har produceret eller giftet sig med. Når en travl sommersæson slutter her til september, så mener familien Petersen selv, at de har gjort sig fortjent til en ferie, og den skal ikke foregå i campingvogn. Nu arbejder vi jo i højsæsonen, ved at det er derfor kunstnerne har brug for os, så derfor har vi faktisk ikke de store muligheder for at komme ud på campingcenter, men det bliver en charterferie til vinter. Sommerløje fortsætter nu på vores 24-timers kanal Løje, og her kan du møde en pizzeria-ejer, der oprindeligt kommer fra Tyrkiet. Han har drevet forretning i både København og på det københavnske Vestegn, men det er i Kirke Såby, at han føler sig hjemme. Fra dag 1 vidste han, at han ville føle sig hjemme her. Og det tog ikke lang tid at overbevise folk i byen om, at han ville holde stand. Det vi har flere kunder, de siger bare, det er efter 3 måneder, det lukker. Jeg siger, jeg tror ikke. I sommerløjes anden del, der dykker vi også ned i arkivet sammen med Kirke Såbys markante præst Poul Joachim Stender. Vi ses på Løje-kanalen. Vejret på Løje præsenteres i samarbejde med Minerisk fra Fakta. Vejret i morgen bliver med byer og med lidt sol ind imellem. Om eftermiddagen kan byerne blive ret kraftige og måske med torden og hagl. Temperaturen lægger sig mellem 15 og 18 grader, og vi får let til jævn vind fra syd og sydvest. Det kølige sommervejr fortsætter med byer alle 3 dage, men solen får dog også chancen ind imellem. Temperaturerne holder sig om dagen under de 18 grader, og vinden kommer fra retninger omkring vest. Vindstyrken bliver jævn til frisk. Pollenvarslet for i morgen er få bynke- og græspollen, det vil sige under 10. Nora Top Lange, der er 5,5 år gammel, har tegnet den her fine tegning. Nora bor i København. Tak for tegningen og på gensyn. Vejret på Løje blev præsenteret i samarbejde med Minerisk fra Fakta. Pernille Sam skal hjælpe en liebhaver ud af kløerne på banken. Jeg skylder dem 33 millioner, og nu vil vi ikke sælge det for 15. Det lyder meget billigt. Det er rent tyveri. Mens nogen slås med pengene, slås andre med vægten. My greatest fear is premature death. I fed forvandling. Erwin, Margot og Pipin hed engang Eva, Bolette og Pia. Når jeg ser dig næste gang, så har du en diller på. Ja. Hold da op. Danmark ifølge Buffer om at være fanget i den forkerte krop.